Mange nybyggerier i dag funderes på præfabrikerede betonpæle, som rammes ned i jorden for at opnå et stabilt fundament for bygningen. Ved at støbe jordvarmeslanger ind i pælene og forbinde dem med en varmepumpe, kan man også anvende pælene til at varme og køle en bygning ved hjælp af jordens vedvarende ressourcer. Denne løsning kalder vi for energipæle. Om sommeren, når solen varmer bygningen op, føres varmen igennem jordvarmeslangerne ned i energipælene, hvorved bygningen køles ned og jorden opvarmes. Der er her tale om naturlig og energibesparende køling uden brug af aktiv aircondition. Om vinteren anvendes den akkumulerede energi, som ved hjælp af varmepumpen bruges til opvarmning af bygning og brugsvand. Brugen af jordvarme er med til at understøtte Danmarks mål om, at vi i 2050 ikke må benytte fossile brændstoffer som kul, olie eller naturgas til opvarmning og afkøling af bygninger. Med energipæle anvendes i stedet jordens og solens energiressourcer. Således minimeres energiforbruget til opvarmning og køling af bygningen. Bygningens indeklima vil desuden være komfortabelt med den naturlige køling og rene energi. Med energipæle anvendes jordvarmeslanger i en dybde i jorden, hvor den naturlige temperatur er konstant sommer og vinter, ca. 8-10 grader. Energipæle anvender ressourcerne under bygningen og er derfor en optimal løsning til at forsyne både store og små bygninger med vedvarende energi, også i tæt bebyggede områder. Energipælesystemet er blevet eftervist i en Ph.D.-afhandling og anvendes i dag i flere større byggerier. Centrum Pæle har en vision om, at energipælesystemet i fremtiden kan forsyne hele bydele med vedvarende energi.